Der er mange, der siger, at når man dyrker vinterbyg, så kan man ikke dyrke det på grund af problemer med græsukrudt. Altså, nu her, når jeg kigger ned her, så er der jo ikke skyggen af græsukrudt i jeres mark. Hvad har I egentlig gjort for at imødekomme det? Så er vi kommet på tur igen, Mogens. Hvor er vi kommet hen i dag? Jamen, vi er kommet 300 km vest for Øresundsbroen, nærmere tegnet ved Odderkanten, lidt nord for Horsens Fjord. Og det er Danmarks bedste landbrugsjord, helt ubetinget. Ja. Og her skal vi møde brødrene Kreutzfeldt. De har dyrket hybridvinterbyg nu, siden det kom på markedet. Og de har gode erfaringer også her. Jeg kunne godt tænke mig måske at høre lidt omkring, hvad er deres hemmelighed bag ved succesen. Ja, det bliver spændende at følge dem, fordi vi ved, at de får rigtig meget ud af de her lokaliteter, så lad os gå ind og hilse på. Ja, synes jeg. God idé. Hvor er det, vi er kommet hen i dag, Peter? Vi er ved Fensten ved Odder, lidt syd for Aarhus, hvor vi har en bedrift med 400 søer med full line og små 200 hektar plantavl. Hvad har I jeres sædskifte? Vi har vinterbygger hvede og brak. Og grunden til, at vi har valgt at have det sædskifte, det er, fordi vi fokuserer meget på at lave så meget foder, som vi overhovedet kan selv til vores grise. Til den her sæson, der har du prøvet lidt noget nyt. Hvad er det for et lille forsøg, du har prøvet? Jamen, vi har lavet et lille forsøg, fordi vi har købt både U2 og Scoop. Vi skulle have sået på nogle forskellige marker i efteråret. Men vi valgte så at prøve at blande dem sammen, så vi har sået dem sammen, og så sammen med lidt dapgødning, vi plejer at have ud, når vi sår. Jamen, det bliver spændende at se det ude i marken, hvordan de to sorter de harmonerer. Jeg tror faktisk, der er et lille hul i regnvejret nu. Skal vi ikke stikke ud og se ude i marken? Jo, lad os gøre det. Så er vi kommet i marken her i jeres blandsæde her med J2 og SY Scoop. Hvordan synes I, det ser ud? Jamen, vi synes det ser meget godt ud. Altså, vi regner med, at der bliver et fornuftigt godt udbytte her. Så hvad ligger I nogenlunde på udbytte, hvis du sådan kigger tilbage i årene? De sidste 5 år, der har vi lagt omkring 10 tons til gennemsnit i vinterbyggen. Så det satser vi nok også lidt på, at det bliver der omkring i år. Vi har ikke set noget, der skulle gøre det ikke det der. Altså, jeg kan jo se, at jeg efterlyser lidt opskriften på, når jeg ser sådan en flot plante her, som er ren og passet fra top til tå. Hvad er hemmeligheden? Hvad har I egentlig gjort her i foråret, Peter? Jamen, det vi har gjort i foråret, det er, at vi har kørt 2 svampesprøjtninger, og hvor vi har haft stråforkorter med i begge kørsler. Og så synes vi, at vi får lavet en fin højde på den her, der gør, at vi er ret sikre på, at den bliver stående, og den er til at høste. Ja, for når jeg kigger ud over marken, og vi har regnet der og ved jeres udbytte, så er det også vigtigt, at den bliver stående op, og nu står jeg nu til at klare regn rigtig fint her også. Og det er jo også en af de der tricks der, man skal lige give den lidt på sproget og lidt moraksningsdækning. Helt sikkert, ja. Vi har kørt Motorsyt den første, og så har vi kørt Cerone i sidste kørsel omkring skridning der. Lige for at stive nakken af og for at tage det sidste af højden. Og det synes vi, det lykkedes fint. Der er mange, der siger, at når man dyrker vinterbyg, så kan man ikke dyrke det på grund af problemer med græsukrudt. Altså, nu her, når jeg kigger ned her, så er der jo ikke skyggen af græsukrudt i jeres mark. Hvad har I egentlig gjort for at imødekomme det? Altså det vi gør, det er jo i selve vinterbyggen, der gør vi bare det, at vi kører med DFF og bokser i efteråret. Og det er sådan set det, vi gør. Og så, men der er jo ikke nogen tvivl om, at det hjælper med, at vi roterer rundt med vinterbyggen på markerne. Det gør, at vi har haft veder før, hvor vi har nogle andre midler, vi kan køre med. Så vi sørger for at holde godt ryddet op. Jo. Men så er hybridvinterbyggen jo rigtig god til også at lukke af for græsukrudtet, så vi synes egentlig, det er rigtig fint. Altså, jeg synes jo, den er utrolig flot i forhold til, at der er bekæmpet svampe. Alle blade er sunde og raske. Og vi ved også, at den lige snart lige håndterer det tidlige bøgrus, så får den ikke ret meget svamp, hverken bladplet eller boldplet. Og så glæder jeg mig også over at se de her flotte akser her, hvor der sidder op til 100 kerner. Der er mange sideskud også, og det er også det, der betyder, at vi får et højt udbytte her. Marken er tæt og stor. Der kan ikke stå mere vinterbyg her simpelthen, så det gør en gammel plantemand som mig glad.
Så fik vi set på hybridvinterbyg her omkring Odder. Det ser rigtig flot ud, og der er fuld potentiale her til et rigtig godt udbytte. Næste gang i Tour de Farm, der skal vi igen til Sverige og kigge på, hvordan de dyrker brødved på den anden side, fordi det har de helt sikkert opskriften på. Vi ses!